Undskyld mig, min gode mand. Du kunne vist tilfældigvis ikke fortælle mig noget om Thomas Hobbes. Jo, det kan du lige tro, jeg kan. Thomas Hobbes var en engelsk filosof, der levede fra 1588 til 1679. Han var en enorm materialistisk filosof, der mente, at alting kan tilbageføres til mekanik. Hobbes forsøgte at gøre op med Aristoteles' filosofi, der var meget dominerende på Hobbes egen tid. Thomas ønskede et ubetvivligt udgangspunkt for samfundet. I Hobbes samtid var det nærmest på et sådan udgangspunkt. Det var religion. Men det utallige stridigheder mellem de forskellige trosretninger havde vist, at Bibelen ikke var, det var simpelthen ikke godt nok. Religion er et spørgsmål om tro, og på den måde var det simpelthen alt for relativt for Hobbes. Thomas Hobbes fandt det, han søgte efter i geometrien i stedet til gengæld. Fra geometrien deducerede han sig ned til en verdensorden. En verdensorden, hvor alting er i bevægelse i samme retning, indtil det bliver påvirket af et andet legeme. På samme måde vil mennesket i sin rene natur også altid arbejde sig i retning af sin egen overlevelse, også på bekostning af andre. Det vil først stoppe, når det bliver påvirket af et andet legeme. Det vil sige, hvis der ikke er nogen lov ud over naturens, vil det være alles kamp mod alle. Hvis man derimod er parat til at opgive sin ret til at skade andre, forudsat at alle andre også gør det selvfølgelig, vil man kunne opnå fred. Man bliver nødt til at opgive sin magt til nogen. Det er det Thomas Hobbes kalder suverænen. Suverænen, han har fået sin magt fra folket. Han er så stor en kraft, at han jævnfører Hobbes tænkning kan forhindre folk i at gå efter deres egoistiske interesser. Det samme princip gør sig sådan set også gældende inden for en familie. Når et barn bliver født, vil det ligesom alle andre gøre alt for at overleve. Det betyder det om at opgive noget af sin frihed for at moren vil amme det. Og det er også på den måde, at forældre bestemmer over børn. Men det, der var meget vigtigt at forstå ved Hobbes, er, at det ikke nødvendigvis var den stærkeste hersker. Det var ikke det, der var vigtigt for ham. Det, der var vigtigt for ham, var, at der bare var en, der var suveræn. På den måde står hans filosofi i stærk kontrast til blandt andet Platons filosofi. Hobbes grundprincipper fortæller os derimod, at hvis ikke suverænen gjorde sit job godt nok, så ville folket simpelthen styrte ham, fordi at det var til deres allesammens overlevelse. Altså det var bedst for deres overlevelse, folket altså. Og det var vist Hobbes kort fortalt.